Velkommen til Linses podcast. Jeg hedder Karen, og på Ravelry er Linse, og Instagram, hvor jeg færdes meget, er det linse.dk. Det har været et stykke tid siden, primært faktisk, fordi jeg har fået job eller arbejder på et hospital, hvor at, man bliver presset max på sine vagter, så når jeg har sovedag, ligesom i dag, så plejer jeg at sove. Hvor ellers jeg plejer at optage videoer. Men i nat var der faktisk lige et par timers ro, så nu får vi lige en video. Og jeg har samlet sammen over flere måneder, så det kan godt være, at det bliver sådan en lille smule opdelt med færdigt arbejde i dag. Nu vil vi se, hvor lang tid jeg blabrer løs. Så jeg synes bare, at vi skal gå i gang. Så velkommen til. Vi starter med strømper. Jeg har strikket 3 par strømper færdige. Og det første par, det er et par selvstribende strømper for noget, der hedder Canon Hand Dyed, som er, har ligget registreret på min Ravelry stash siden 2011. Så det var nok en til at betyde, at jeg kom i gang med dem. Men de her har faktisk været utrolig svære at tage billeder af til Instagram, så jeg er meget glad for at se, at den farve eller repræsenterer farverne så flot. Og så mangler vi bare lige selvfølgelig, at de bliver skarpe her på videoen. Og det er min eller det er på en base, som jeg elsker simpelthen. Og det er bare helt almindelig merino nylon blend, men det er 80-20, og det gør en forskel. Jeg har lavet Afterthought Heel. Det er ikke normalt ikke min foretrukne hæl, men jeg synes simpelthen, at de her striber, de skulle bare udnyttes. Plus at man fik sådan en mini med med brun, så jeg har lavet, hvad hedder sådan noget, cuff, det ved jeg ikke, hvad hedder på dansk, ribben herop, og hælen, det er fra minien. Og der er 2 af dem, og det var dejligt at få dem ud, når de nu har ligget så længe. Så vi ser, om jeg bliver ved med at være fokus. Så kommer vi til noget andet, og det er måske sådan lidt at foregribe begivenhedens gang, men jeg er begyndt at farve lidt garn til egen fornøjelse. Og det her, det er et par af dem, der er strikket i mit eget farvet garn. Og opskriften er, hold det op, der bliver sagt meget ømme. Jeg skal lige ind i træning igen. Det er Socks on a Plane af Laura Linneman, også kendt som hende fra The Knit Girls. Og det der er sjovt ved dem her, det er, at selvom de er farvet i samme fed, sådan 100 grams fed, så er de ikke ens i farverne. Altså udtrykket med, at de er sådan lidt nistrede, og der er lidt sorte nistrede, og ellers er de sådan lille melieret, det er det samme, men den ene er væsentligt mere pink end den anden. Meget fascinerende. Altså det er jo det, der er rigtig sjovt ved at farve selv. Så kan man lige få testet sådan noget ballade af, og jeg tror, at det er fordi, jeg har været for kunstnerisk og stået og dryppet farven ned, i stedet for måske bare at lade det. Men man kan godt se det her, ikke? Den er mere pink end den der. Men de er strikket til min mor, så de er ikke særlig store i størrelsen. Og jeg tror faktisk, hun er ret ligeglad med farven, bare at det er hendes datter, der har lavet dem. Helt fra bunden nærmest, det eneste, jeg har gjort, det har spundet garnet. Så meget skægt med en lille snoning. Det er faktisk et stykke tid, siden jeg havde lavet snoninger. Jeg synes jeg faktisk, det blev rigtig gode. Og det her, det er en Fizz Lips Kiss Heel. Også kendt som kile helt på dansk. Og det er heller ikke, opskriften er heller ikke Fizz Lips Kiss Heel. Jeg bruger Shadow Wraps, men det er samme teknik, som man kan betale en dollar for på Ravelry at få et langt mønster, eller man kan gå på YouTube og søge Shadow Wraps, så får man også metoden for at lave hælen. Og det sidste par, som jeg har lavet færdigt, det er også mit håndfarvet garn, og det er til gengæld blevet rigtig vellykket, hvis jeg selv skal sige det. Og det skal man jo, når man selv skal have strømpen på foden.
Det er sjovt nok en guldglimmerbase, og det var jeg sådan lidt forbeholden, når jeg bestilte det ufarvede garn, men det er faktisk super fedt. Det plumper op og bliver lækkert og dejligt, og det er ikke så tyndt som det andet. Det her er lidt tyndere, det var 75-25, men i en tyndere udgave åbenbart. Nej, dem her er jeg altså blevet svært begejstret for. Kan man se? Man kan ikke se guldglimmer. Nå, der er guldglimmer i. Og det er også den her Shadow Wraps kilehæl. Og mønstret er Blackberry Waffle. Blackberry? Blueberry Waffle. Mønstret. Mønsterrapporten her. Og jeg har lavet den lidt kortere, fordi det gik op for mig, når jeg havde strikket strømper på, så fandt de alligevel altid lidt ned, så jeg behøver ikke at lave dem så lange, men jeg tror nu egentlig alligevel, jeg foretrækker dem med det lange skaft. Men det var også mest for at få testet mit garn, når jeg nu farvede en helt bunke, og så det ligger en stor pose nu, eller spand, nej, ja, spand, stopspand, og ser pænt ud, men jeg skal lige igennem det og prøve at farve med det. Eller nej, undskyld, strik med det hele. Det har jeg lyst til. Der er jo ikke nogen af dem, der er ens. Så det var faktisk alt, hvad jeg havde strumpestrik. Og så ved jeg ikke, om der er nogen, der kan huske, at jeg var i gang med en Faroes trøje til jar, som jeg havde store problemer med. Med strik før tiden og med størrelserne i sig selv. Jeg synes ikke, opskriften var super god, men jeg fik møffet mig sammen og bare digtede den. Det kan man jo egentlig godt, når man har strikket i mange år. Altså det kan man godt, man skal også stole på sig selv. Og nu sidder jeg og ser det, som om der er en linje her, men det er simpelthen der, hvor man piller, eller du ved, man deler. Man strikker den op fra. Nej, strikker man den op fra? Det er simpelthen for lang tid siden. Nå, men det er der, hvor man sætter ærmerne ind. Ja, så man strikker dem nedefra, og så er det så der linje, hvor jeg har sat ærmerne ind, og så har jeg så åbenbart lavet et andet med strikfasthed der. Men jeg valgte ikke at strikke mønster på ærmerne, fordi jeg har aldrig fået fingrene i klemme i mine floats. Og helt ærligt, så var det også lettere ikke at skulle strikke rundt på sådan nogle små ærmer her. Garnet er utrolig lækkert, især efter det er blevet vasket. Det er Engelgarns merino uld, og det føles meget som BC-garns Semilla Melange. Og jeg tror også, at garnet selv har sådan en melange uld lige for tiden, eller har haft som et parti, hvor det var rigtig god pris, og jeg mener, at jeg kunne læse mig til det nogenlunde samme slags garn. Og desværre købte jeg ikke noget, fordi det var på det tidspunkt, hvor jeg tænkte, nu har jeg nok garn. Det kommer også sådan veksle lidt op og ned, og nu synes jeg, jeg har nok garn. Så jeg købte ikke noget, og det har faktisk fortrudt lidt nu, for det er meget, meget lækkert. Tøjen her er skulle strikkes til 4 år, og min søn er 3,5, og jeg vil sige, det er mindst en størrelse 6. Selvom jeg faktisk gik ned til mål, eller til antal masker, sådan til en størrelse 2, for at få strikfastheden til at passe. Men sådan blev det, og jeg har haft den på ham, hvor den var ligesom en tunika. Han synes til gengæld, den var dejlig blød. Han er ellers inde i en fase lige nu, hvor han synes, alt stikker, hvilket strider meget imod, at jeg troede, at hvis jeg puttede ham i krasseuld helt fra han var baby, ville han vende sig til det. Jeg aldrig brok over ting, der krassede. Og det har han så heller gjort lige indtil nu, hvor han blev 3,5 år, og nu krasser alt, eller det stikker, siger han i nakken. Og det er også det blødeste bomuld. Altså det behøver ikke være uld. Så jeg tænker, det er bare en fase. Vi bliver ved. Min mand tager en kamp med ham hver eneste morgen om, hvilken striktøj han skal på. Og desværre så er der også mange af dem, der er blevet for små. Så når han endelig finder en, han godt kan lide, så er det som regel den, hvor ærmerne sidder herop og stumper ved navnen. Og så får han ikke lov til at tage ham på. Så jeg må i gang med at strikke flere, og min mor og min søster strikker til ham. Men samtidig vil jeg heller ikke sige, kom nu, fordi hvis han lige pludselig gider have på, så er det strikket til den store guldmedalje. Men sådan ser den ud, og jeg elsker mønsteret. Og sidste gang var der en, der spottede, eller der var faktisk på stykker, der spottede, at jeg havde lavet en fejl et eller andet sted.
tror faktisk, det er her. Men så har jeg lavet dobbelt sten over det, så det skulle passe nu. Selvom det ser lidt mørkere ud her på skærmen. Men tak for det. Altid dejligt at få lidt, eller faktisk få at vide, at I kigger på, hvad jeg viser. Især når jeg så ikke selv kan se fejlene. En anden stor ting, og den er faktisk rimelig gammel, altså må jeg bære over med mig. Men det er mit Oracle Shawl, som er designet af hende, der er Woolen Vine eller Jerngassen podcast. Og hun lavede sådan et silkesjal. Og der var patent, og der var lace, og den lavede faktisk i sommerferien, og derfor jeg kan huske det så lang tid siden, før jeg strikkede det, da vi var på Bornholm. Og det ser sådan her ud. Og det er bare helt vildt flot, og helt vildt svært at have på, fordi det er en cirkel. Men det, der også er rigtig sjovt ved det her, det er, at det er faktisk hjemmefarvet garn det meste, eller noget af det. Den blå, som i virkeligheden er mere meleret. Den er hjemmefarvet. Og den hvide med speckles. Den også er her. Den er også hjemmefarvet. Den er faktisk lysegrå med små blå og turkise og sorte speckles. Og så den grå er Northbound Knitting. Det skulle jeg også bare have farvet selv, så havde det været helt mit, men nu havde jeg det lige. Og det er farven Midnight, og det er altså Merino Singles. And I love it. Super flot. Mega svært at sætte. Måske sådan. Don't know. Det er ligesom, der mangler noget længde eller sådan noget, fordi det er rundt. Ah, det kan man... Ja. Så er det, man skal købe den der berømte sjalspind, måske. Men blev meget lys lige pludselig, men den er mørke turkis, og den er super flot og et meget, meget sjovt stykke strik. Det, jeg gjorde, det var, at hun blev ved med at lave udtagninger, så man når op på at lave absurd 1100 masker. Og hvis man gør det på den sidste udtagning, så får man sådan en ruffled edge. Det tror jeg ikke rigtig, hun har været klar over, at man ikke plejer at gøre på silkesjaler, eller det ved jeg ikke. Der er i hvert fald flere, der har kommenteret det. Så jeg er stoppet efter næst sidste udtagning, så jeg kun havde sådan noget 800 eller sådan noget. Men det var meget, meget skægt at strikke, og patent i rundt er også rigtig sjovt at strikke. Man skal ikke strikke frem og tilbage, man strikker bare rundt. I love it. Fantastisk. Og så kommer jeg i tanke om, at jeg faktisk også har et strikket, et færdigt arbejde her på mig. Og det er en trøje, som er farvet i garn, der er Merino Single, som jeg købte fra en faktisk dansk farver, hvor at da det kom frem, var det mere denimblå end den der mørke marineblå, som jeg havde på. Så efter det havde ligget og kigget på mig i 2 år, så farvede jeg det, og det er faktisk mit første farve. Jeg overfarvede det bare med en navy, og så blev det den her fantastiske blå, der eller har lidt sort i sig, som om at det er Madeleine Toss ink. Og jeg kan prøve at se, om jeg kan rejse mig op. Nej, det kan man ikke. Nå, det er bare en relativ let trøje med drop sleeves, og sådan lidt oversize. Og det kan godt være, at den ligger særligt flatterende, det ved jeg ikke, men hold nu op, den er lækker på. Jeg har den på måske halvdelen af ugen. Jeg cykler til og fra arbejde, så har den på der, og så skifter jeg jo, og så kommer hjem igen. Så den er, det svarer vel til andre en trøje på en halv dag, og det var min pointe. Men den har... den er jeg virkelig, virkelig glad for, og faktisk mønster er det, der hedder Puntilla fra Jorge Locatelli. Og den ser slet ikke sådan ud. Der er blonder på ærmerne her forneden, og på ærmerne forneden. Og så var der også noget af den måde, hun havde lavet halsudskæringen, jeg synes var åndssvagt, så den lavede også om. Det var sådan noget med, at hun strikkede først den ene, og så den anden, og så satte hun dem sammen.
med nogle opslagne masker, og jeg lavede det bare i vindestrik. Så jeg strikkede et langt støv, og så strikkede jeg først en skulder i vendestrik, og så den anden skulder i vendestrik, og så behøvede jeg ikke at rydde garnet. Men ja, ellers er jeg ikke. Jo, så har jeg fjernet blonden, og lavet ærmerne lidt større, lidt mere fluffy, fordi jeg har gode muskler eller noget. Og så blev den faktisk rigtig god, og meget glad for den. Meget glad. Og især fordi jeg farvede garnet. Så I kan godt se, at det der farve garn halløj, det har ligesom overtaget en del tid. Det er virkelig sket. Jeg har stor respekt for dem, der farver professionelt, for det der med at få en farve frem to gange, not so much. Bare det at få fire nøgler til at være samme farve, not so much. Det er svært. Jeg har også fået en lille valp, siden jeg snakkede med sidst. En cavalier, en tricolor, og jeg kan høre, hun sidder og piver udenfor. Jeg kan ikke forstå, hvorfor jeg sidder og snakker herinde med mig selv. Så jeg kommer lige tilbage, og når jeg har nusset hende færdig, så er jeg tilbage. Hun havde faktisk forvildet sig op på sofaen, hvor hun ikke kunne komme ned. Så det var faktisk ikke, fordi hun savnede mig. Men meget apropos børn, om det så er valpebørn eller rigtige børn, så har jeg også lavet noget til mine menneskebørn. To par julestrømper. Den ene større end den anden, fordi jeg strikkede dem lidt strammere her, tror jeg. Ellers så... Ej, måske er det faktisk noget med pindestørrelsen, nu jeg tænker mig rigtig godt om. Men det er sådan nogle her kits, som jeg har købt på Garnkisten i Aarhus. Og man kan få alle mulige fine varianter. Og der er simpelthen det hele med, undtagen pinden. Og min store dreng fik selv lov at vælge. Han ville gerne have den, og så ville jeg gerne strikke den med Rudolf med en rød tud til min lille. Og min store, han får adventsgaver, og den lille, han, der var faktisk meningen, han, ja, jeg ved ikke, hvad meningen var, men det blev i hvert fald, at han gerne ville have gaver i den her. Faktisk er han kommet slæbende med nogle af mine uldstrømper, og så har han puttet små legetøj i og sagt, se mor, det er sådan, julemanden kommer med mine til jul. Så et eller andet må de jo have talt om over i børnehaven. Så det var skægt, det gjorde meget, det går hurtigt. Jeg har gjort det, jeg har hæklet en lille kant herinde med fastmaske, bare for at gøre den lidt mere fast. Og der kan sagtens komme tingene i, men den var meget fluffy, og kanten faldt ud over. Formentlig fordi, at man nok skulle have gjort et eller andet med pindestørrelsen. Jeg kan også se, at nogle gange strikker jeg sådan lidt med hovedet under armen, fordi det er det, der får mig til at slappe af, når jeg kommer hjem på arbejde og sådan noget. Men dem har jeg så dampblokket, eller dampudspændt. Det er faktisk noget, jeg er næsten lidt flov over at sige blokket, eller jeg kan bedst lige sige udspændt, fordi det hedder det på dansk. Efter min mening, jeg ved godt, man kan blokke sko og sådan noget, men jeg tror bare, det er en eller anden fordansket oversætning af det engelske. Så nu bliver jeg sikkert uvenner med hele strikke Danmark. Men jeg udspænder ting, og jeg udspændte den her med damp fra stryger og et håndklæde henover. Sådan hold det over, ikke? Et godt stykke over. Så ja. Hui. Er I stadig med, skulle jeg til at sige. Der er også for mange måneder her, og jeg faktisk, fordi jeg har tænkt, når i dag skal jeg podcaste, så har jeg lavet sådan en lille bunke. Så det er derfor, jeg har det hele her. Så måske kan jeg snart begynde at bruge det. Og... Nå, så kom vi til noget andet, som også er håndfarvet. Og det er nok et projekt, jeg vil kalde Clown Bath. Men der er sjovt at lave, det er jo at Steven West Speckle & Pop Mystery Knit Along, som jeg ellers havde forsvoret, at jeg skulle lave, før jeg havde set, hvordan det så ud. Men der var jo det der med, at jeg kunne farve garnet selv. Så det gjorde jeg, og så kom det til sådan her. Der er altså nogle flæser hernede. Det her, det er også kun dampudspændt, fordi jeg synes, det var så rigeligt stort.
Men altså alle de små kontrastfarver lavede jeg, farvede jeg som mini skeins med 20 gram i hver. Og så er jeg næsten lidt ked af, men altså man, det grå ind imellem. Det var sådan en mørkegrå med speckles af sådan noget bordeauxrød og lilla og lidt pink, og den blev så lækker. Og jeg skal prøve at se, det her stykke. Det skal jeg simpelthen prøve at se, om jeg kan farve op igen. Og, men man farvede tre kontrastfarver, og så den næste, det er den lyserøde her. Der er lyserød med speckles af mørkere røde, og der er faktisk også en lille smule grønt i enkelte steder. Og så til en lysgrå med speckles af de her lyserøde og mørkegrå farver. Og hernede lavede man vævestrik. Der er det den mellemste farve, altså den lyserøde, der ligesom spiller op. Og hernede er det farve 1 og 3, de grå, der ligesom er i spil. Og så skulle man have sluttet det af med, at hver hak var en kontrastfarve. Og jeg startede på det. Det var lige mig. Det var meget. Så blev det endnu mere klovnagtigt. Så jeg tog bare noget gråt. Jeg havde farvet i Marine Singles. Og så blev det egentlig meget pænt. Og det er sådan lidt sjovt aflang. Og det er meget stort. Og dramatisk. Jeg ved ikke helt, hvornår jeg ville gå i det. Det skal være helt early. Men jeg ville nok være lidt ked, hvis jeg havde købt et kit til 700 kroner. Det omkring, som man kunne gøre for Steinwitz egen butik, som var Headshot Vibers. Han havde sådan nogle kits, der var meget dyre. Og det ville jeg nok være en lille smule ked af. Men der er jo nogen, der elsker det her. Jeg ved ikke. Jeg kan godt lide det her stykke. Det er alt det andet, der er lidt underligt. Så, nå. Det var sjovt at prøve, det var sjovt at strikke. Der er sket noget, og jeg var faktisk helt vild med den her måde, det her ser ud. Det kunne jeg godt finde på bare at lave som tørklæde. Uden alt det der snask forneden, så kunne jeg selvfølgelig bare pille det op, men nej, men jeg kunne godt forestille mig at lave det bredere, og så bare det her stykke. Kunne det ikke være meget fedt? Det tror jeg. Og der er rigtig mange forskellige udgaver, der nogen, der har lavet dem mere nedtonede i farverne, men altså, den skulle have pop, og det var rigtig sjovt at få lov at farve neonfarver. Og især den gule elsker jeg. Så ja, så har man prøvet det. Og det kan da være, at der er en af mine veninders børn, hun bliver teenager, og hun synes, det er sjovt. Det kan være, at det bliver den næste generations hippie tørklæde eller noget. Who knows? Upti. Nå. Pointen var, at det var sjovt at farve, sjovt at strikke, og ved du hvad? Det er faktisk det, der er allervigtigst for mig. Det er oftest derfor, jeg strikker. Medmindre det er sådan noget praktisk som sådan en trøje, man bare kan gå i hele tiden, så måske ikke var sådan en sjov strik, fordi det er bare ret. Eller glat strik. Og strømper. Det er også nogle gange en nødvendighed, men det der er jeg ud over nu. Der nu er det bare, fordi det er hyggeligt, og det er sjovt at have med. Og nu kommer jeg til gengæld til to trøjer, som er strikket, fordi jeg samlede dem. Jeg manglede dem i mit liv. Og de var der, og de skulle strikkes. Men fordi det måske ikke var den sjoveste ting at strikke, så tog de også 100 år madpakke. Den her har for eksempel været på pinde siden april. Det er Karolines sweater fra Yndlingsstrik, eller Ongling, eller hvad det hedder, Yndling. Og så sker der et eller andet med farven. Men den er altså koksgrå, og det er, den er ikke udsmeltet endnu. Det her er basic garn. Semilla Melange. Og det kandiderer kraftigt til at være et garn, jeg skulle tage med på en ø, så kun kunne vælge et garn. Det er svampet på en eller anden måde. Lækkert blødt. Sjovt at strikke med
der er sådan lidt struktur eller tekstur i det, der er lækkert. Det er ikke sådan merinoblødt, men det er merino. Det er ikke merino glat, skal man måske sige. Det er meget lækkert. Meget lækkert. Og det der med den her trøje, det er, at den bliver strikket udefra. Eller den er jo, det er jo omvendt ret, det her. Så man vender den op til sidst, og det er en lækker opskrift. Og så kommer det, der gjorde, at jeg måske manglede den. Nå. Ej, hvor er det bare ikke særlig pænt syd i. Hvor er det afslørende, sådan noget video. Nå, min mor har sagt, hun kigge på det. Det er første gang, jeg har syet en lynlås i, og jeg gik meget op i, at man kunne se så meget af det gule som muligt. For jeg tror faktisk, jeg har stået og kigget på deres udgave, der syr de det længere fast ind mod midten, så man nærmest kun kan se lynlås. Men jeg vil jo gerne have det gule frem, og der er på begge sider. Sådan. Men det var ikke ligefrem let. Især ikke fordi jeg gjorde det første gang om aftenen, hvor det var mørkt. Så jeg gjorde igen, prøvede igen om formiddagen. Dagen efter, hvor der så var børn og hundene og mænd og sådan noget omkring mig. Så, men det der også er ved de her raglander, fordi jeg mistede også en ravland. Jeg har åbenbart en længere torso end andre, så når der står strik til, den er 33 cm under armen, så mangler jeg til 10 cm. Og alligevel sidder jeg hver eneste gang og tænker, ah, nu er den der. Nu er den der. Jeg lukker af. Ej, jeg strækker den lidt. Ah, nu er den der. Og så lukker jeg af og tager den på, og så sidder den sådan højt på hoften af mig, og så tænker man. Så lader man det ligge en dag eller to, og så piller jeg op og gør det igen. Og det gør jeg faktisk med den her en gang, og jeg er stadig lidt smule nervøs for, den er lidt for kort. Så jeg strikkede ærmerne. De plade dem længere. Nej, jeg tror faktisk kun lige, de går hertil. Jeg kan godt lide sådan nogen, der går. Ja, nu sidder jeg med armen op, men den går hertil, ikke? Jeg tror, den anden kommer til at være lidt deroppe. Men nu udspænder vi den og ser, hvad der sker. Men det har jeg lagt mærke til, det gør jeg med de her raglander, der bliver strikket op fra ned, fordi jeg bare ikke gider mere på. Så tror jeg gerne have trøje. Og det er fordi, den er det der, jeg strikker, fordi jeg har brug for det i min garderobe, eller hvad man kan sige. Så meget, meget, meget lækker, fed opskrift, lækker kundeservice. Og de har et showroom i Søborg, hvor jeg var med min mor for nylig, og lækkert, lækkert. De kan jeg anbefale. De er også super, de er virkelig flinke og åbne og ja. Så kommer den næste. Ej, så vil jeg også snart med at bund. Og den er heller ikke udspændt, for den er nærmest lige blevet færdig. Og prøv lige at se den farve, den er faktisk lige. Det her, det er Susie Haumans Write Down fra Keep It Simple bogen. Og den er strikket i Holstuersoft sammen med hendes alpaka i tråd. Og den er dæmme fed i farven. Det blev rigtig god. Og her lavede jeg det klassiske nummer med at lave den for kort. Og så lukkede jeg af med rib på samme pind. Det var også en dum idé. Så jeg pillede den op og strikkede faktisk ribbens længde på. Så jeg pillede ribben op og strikkede det glat, og så lavede en ny rib i på en pind mindre. Så den drak altså en lille smule ind. Hold kæft, hvor er det en fed farve, så jeg skal sige det. Det der var med den her, det er, at den skulle have rib, der også gik ned på armene. Og jeg har faktisk strikket de her arme 3 gange. Fordi først så gjorde jeg, som jeg plejer at gøre, at lægge lidt ekstra masker til. Og så faktisk ikke tage ind på min overarm, fordi den har et større volume end de fleste. Og da jeg så var nået hertil, så prøvede jeg trøjen, og det, så sad jeg sådan her. Havde arme her ned til. Så løb jeg værd med tekstermaster op, og så gik jeg. Normalt så går jeg en pindstørrelse op på ærmerne, fordi jeg strikker strammere i små diametre end store. Og det løb jeg så værd med. Men ribben
gjorde simpelthen, at lige meget om jeg var nærmest gik ned i antal masker også, så var den stadig for stor, så jeg droppede til sidst riben under armene, og så tog jeg kraftigt ind i starten, og så fortsatte jeg bare ned med indtagninger hele vejen faktisk, og så passer den, og den har både lange ærmer, og nu også lang krop. Og der er vendestrik i ryggen, og jeg elsker Susie Haumanns opskrifter. Rigtig meget. Og jeg er faktisk også gang med at... Jeg har lavet en strikkeprøve på en af hendes andre for den samme bog. Og jeg har også besluttet mig for, at jeg i stedet for at lave Birdsjakken af Helga Især, så vil jeg lave en lang cardigan for Susie Haumann, som er i den bog, der hedder Keep It Simple. Og så vil jeg pludselig ikke huske, hvad hedder, men det skriver jeg hernede. En lang rib cardigan. Jeg har garnet, jeg har især Svini eller Spini, og så er det en af deres silk mohair tråd. Især den ligger mørkebrun. Som jeg købte i sommer hos Især. Og jeg tror, det bliver godt. Det er nok meget mere mig, end den der bird jacket, selvom den også er helt vildt fed. Men så den er færdig, og den er også en lille smule oversized, og det var faktisk derfor, jeg sådan havde behov for de to, fordi at jeg er i en fase lige nu, hvor jeg gerne vil have lidt oversized tøj. Det skifter sådan, nogle gange er det meget fedt at have noget, der bare sidder til, men andre gange er det bare at have sådan noget slasketøj. Og jeg tror, det har noget at gøre med, at jeg går i kittel hver eneste dag, og jeg faktisk mest har lyst til at gå i nattøj på arbejde hjem igen. Det kan man jo ikke, og så har man bare lyst til at tage slasketøj på. Nogle gange, når jeg har vagt, så går jeg faktisk i pyjamasbukser derop. Det må jeg ikke sige til nogen. Men jeg ved godt, at det er ikke pyjamasbukser. Det er nogle slaskebukser, man kun går i derhjemme. Dem tager jeg på, kører på arbejde, skifter. Og så 17 timer efter, når jeg er fri, så kan jeg gå i sådan nogle bukser hjem. I stedet for at skulle tage hvad hedder, leggings eller have beatbukser i, som jeg ellers normalt gerne går i. Men sikkert mange detaljer, der bliver postet ude på jer i dag. Nå, ved I hvad, nu er vi faktisk færdige med færdigt arbejde. Og jeg har et par arbejder, som jeg er i gang med at strikke, og så har jeg købt noget. Men jeg tror ikke, vi kan nå i dag det der med, hvad jeg har købt. Jeg vil gerne lige vise jer, hvad jeg laver, fordi det er ikke så meget. For jeg har faktisk fået, efter de der raglander, så er jeg faktisk ligesom kommet i bund. Så jeg vil lige vise jer, hvad jeg er i gang med her. Det er meget på en trøje til Jarl i noget blødt garn, som er Northbound Knittings Merino Uld, som er meget, meget blødt. Og indtil det, jeg er kommet her til, det er en grøn farve, der hedder Absint, som har nogle enkelte brune specks. Som jeg faktisk, de største af dem har pillet ud, knækket garnet og joinet igen, for eksempel her. Men der er altså nogle af dem. Jeg kan bedst lide den helt klare grund. Og så er der, jeg har 200 gram endnu, så der burde være rigeligt. Og så er der den grå også fra Northbound Knitting, som oprindeligt var den, der hed Sterling. Men den var for lys i kontrasten til absint, så jeg overfarede det. Og så ligner den faktisk den, der hedder Midnight. Så jeg overfarede 200 gram til den her trøje. Og den her trøje hedder Little Light Box af Danny Sunshine. Det fedeste navn. Som er en engelsk designer, og den er meget sød. Altså det er meningen, at jeg har chevrons her, men så synes jeg, at den blev lidt for piget. Så jeg laver bare almindelige striber, og så har den chevrons heroppe, ligesom hummel. Så bliver han så cool, tror jeg. Så kan jeg finde ud af at lave det. Så den der undervejs. Og den kan han simpelthen ikke sige stikker, for den er blød. Så har jeg lavet strikkeprøver på en Susie Haumann trøje, som hedder... Right over. Crossover. Og det her er
Det her er yndlingsgarn nummer 2. Og det er ren merino, og det er noget af det blødeste, lækre garn, jeg nogensinde har mærket. Og det er den farve, der hedder Petrol. Petrol hedder den vel. Og der er 25 gram i nøgle, så det er ikke fordi det er så meget, og jeg tror den står i 35 for sådan en her. Men så havde de 15% rabat for nylig, så der købte jeg det her. Og det kom til den her strikprøve, og den passer perfekt 22 masker og 30 i højden, fordi man strikker fra siden af, så der er højden jo vigtigt, hvis man forestiller sig, at det ligger sådan her. Det vil sige, at højden er vigtig, når du skal bestemme, hvor mange masker du skal slå op den her vej ned, når du skal have forstykket. Hvis nu din rækkefasthed er kortere, ja, hvordan skal man forklare det? Hvis der er færre rækker, end hvad du troede, du skulle have, så bliver det stykke lidt længere. Ja, hvis du siger, at du skal slå 90 op, og du så har færre rækker på 10 cm, end du skulle have før strikfasthed, så bliver det stykke længere. Don't quote me. Prøv lige at regne efter en gang selv. Jeg har regnet på det, og heldigvis passede det, men ellers så havde jeg faktisk regnet ud, hvad jeg skulle bruge, fordi jeg har et længere torso, så alligevel skal jeg regne på det, for at være sikker på, at jeg får nok længde, fordi der kan man ikke rigtig tilføje længde, når nu man strikker hen. Men den er jeg klar til at blive slået op til, og det er bare blødt garn, og det er så let på en eller anden måde. Jeg ved godt, det er kun 25 gram, men når man mærker i deres trøjer også, det er meget imponeret, meget imponeret. Og jeg opdagede det først, at de havde det her lækre garn selv, da jeg var til Network med min søster inde i København. Der havde de havde Network Festival. Der havde de en stander, der var meget velbesøgt, og jeg har foreslået til min næste år, at de gjorde 2 stander. Så, nå, det sidste jeg har på pindene, inden batteriet løber, skulle jeg sige, det er faktisk flere strømper. Og det er alt sammen mit farvede garn, og den første det er det her mønster, som hedder Obliviate, og det er på guldglimmer. Og det er sådan et skægt mønster, fordi på den ene side er der hulmønster, og på den anden side er der teksturmønster. Nej. Sådan. Som faktisk minder meget om Hermiones, eller det er det samme som Hermiones Everyday Sock. Og det her minder meget om Monkey Sock, og så kan man jo selv konstruere mønstret, hvis man vil. Jeg købte mønstret og så indså, at der heller ikke var noget, der var ikke noget diagram over det her, hvilket jeg hader, så jeg lavede det selv. Det synes jeg bare ikke, man behøver, når man køber et mønster til $6. Og sådan ser garnet ud. Og det er så kaldt kettle dyed. Her kan man da godt se guldglimmeret. Så det. Ui. Sådan. Det bliver, de er faktisk rigtig fine. Det var, da jeg havde farvet garn, så var det lidt uheldigt. Jeg havde lavet sådan noget kirsebærbrunt og brunt og ja, og kirsebærfarvet. Og det blev det jo faktisk også, men det flød måske lidt mere sammen, end jeg havde regnet med. Vi skynder os videre i teksten. Til det næste. Selvfarvende garn. Der er rigtig mange strømper, der kører sådan, fordi jeg bare lige skal se, hvordan det strikker, og så finder jeg på alt muligt andet. Det er sølvglimmergarn, og det er blueberry ruffled modificeret, fordi at der er lidt flere masker, inden man laver en rang p. Så de er lidt højere felterne. Og garnet ser sådan ud. Med glimmer. Og det har også farvet selv, men lidt mere sådan spekkelteknik, så det er garanteret også noget, der skifter farve, når jeg begynder på nummer 2 strømpe. Og den sidste, det er sjovt. Det er nemlig selvstribende garn, og det krævede lige lidt mere forberedelse, end bare at smide et garnnøgle ned i en gryde. Der skal man jo måle op, og det ene eller andet, og der valgte jeg så at bruge
guld med sølvglimmergarn, og det er ikke særlig pænt vundet op, vel, det kan I nok se. Men det er mørkegrå og neongul, og så er der noget almindelig gul i for at lave noget variation i farven på den gule. Så det ser sådan ud. Og der har jeg faktisk lavet min, den helt, der passer allerbedst til mig, helt flap. Og derfor så er der en stribe, der er lidt mindre der. Men ellers så er jeg faktisk sådan pænt okay stolt over det her garn. Men hold nu op, jeg kan godt forstå, at det koster meget sådan noget strik garn, der er selvstribende. Der er godt nok meget forberedelse til, at selve farvningen også lidt mere omstændigt. Mindre man selvfølgelig bare har fuldstændig tjek på det, og så er det overstået. Så ja, så tror jeg det er nok for i dag. Jeg prøver at komme tilbage lidt hurtigere næste gang, så der ikke skal sidde og se på så meget fattigt arbejde. Og jeg har også noget, jeg har købt, jeg rigtig gerne vil vise jer. For eksempel skal jeg lige lave en sniger. For eksempel har jeg været på Rov hos Chaos Garn, som er en ny dansk farver, som farver på non-superwash ultrablødt garn. Og yep, det er flot. Lidt til fokusering, så I kan se, den her hedder Playful. Nej, gik det lige så godt, sådan. Ja, det er pænt. 400 meter. Der købte to, og jeg havde tænkt mig, eller jeg håber, hun laver snart nogle grå, fordi så kunne jeg godt tænke mig at lave et kæmpe sjal i det her, med en grå som kontrast. Eller en sort. Please. Hvis du nogensinde kommer til at se den her. Nå. Og det her den faldet af, fordi jeg skulle lige se, hvordan det så ud. Men tusind tak for denne gang. Jeg håber, der var nogen, der ser med. Og husk, I kan vælge abonner, hvis I vil have sådan nogle påmindelser om, at nu har jeg lavet en ny episode. I tilfælde af, at det skulle ske, skulle jeg sige. Ha' det godt. Indtil næste gang. Rigtig god strikning. Hej og velkommen til min podcast. Jeg er Karen, og det er som... Thank you.